Går det godt med at føre forandringer ud i livet i din organisation? Måske er du, ligesom os, stødt på udfordringen med at få implementeret forandringer i hverdagen. Forandringer bliver skabt af mennesker i yderste led af organisationen. Derfor skal du som forandringsleder fokusere på, hvordan du får dem til at gøre noget andet, end de plejer. Det er svært. Implementeringsuddannelsen har fokus på, hvordan du forankrer forandringer i din organisation, hvordan du håndterer og påvirker interessenter, og hvordan du realiserer mål. Vi ved alle, at for at lære at køre bil kræver det træning, køretimer og sparring med kørelæreren. Det samme princip gælder, når vi skal lære kolleger at gøre noget anderledes. Vi underviser derfor i og ud fra samme metode. Det betyder, at teorien får du inden hvert modul, som video, lyd eller læsning. På selve modulerne træner vi brugen af din nye viden. Vi prøver det af på din egen case og øver teorien i et beskyttet miljø. Efter hvert modul går du ud i din egen hverdag. Her får du sparring fra din underviser på de udfordringer, du møder undervejs. Du øver dig, så at sige, på virkeligheden. Til sidst reflekterer vi over de erfaringer, vi har gjort os, evaluerer og deler viden. Uddannelsen bliver afsluttet med en eksamen. Gennem hele uddannelsen fokuserer vi på at udvikle dig fra projektleder til forandringsleder. Vi håber at se dig på næste hold.